Jeg er ikke altid blevet kaldt for et komisk menneske. Men jeg kan godt have mine øjeblikke. Okay. Goddag, mit navn er tilfældigvis Jens, og dette er tilfældigvis Jenses forum. Meget tilfældigt. Lad mig prøve at starte med et stille spørgsmål. Hvornår er det okay at slå nogen? Mange siger aldrig, og jeg siger en gang imellem. Og så er der så dem, der siger gul bil! Ja, sætningen gul bil har nok skabt mere smerte end en single fra Nicki Minaj. Og jeg blev mindet om, at det her pjat-dårlig opdragelse stadig eksisterer, mens jeg sad med bussen på hjem sammen med en ven. Vi sad og snakkede om et eller andet, en blanding af Star Wars og My Little Pony, da han pludselig afbryder mig og råber gul bil! Og nakker mig en på skallen. Og så slog jeg igen, for det var da fandme også for barnligt af ham. Åbenbart foregår det her gul bil åbenbart stadig. Ja, åbenbart. Og jeg som troede, vi var holdt op med at være barnlige. Men selvfølgelig med en serie som Paradise Hotel på hitlisterne, så kan man da heller ikke forlange alt for meget i verden. Men jeg ved selvfølgelig godt, at det kun er en lille børneleg. Dengang da jeg var barn, der havde vi også Shippe, Tove og Hinkesten. Eller det har vi vist nok stadig. Men når vi nu er kommet i det 2013, hvor vi har fået en hel masse teknologi osv., som kan holde til at være ude for, så vil man da tro, at folk vil lave lidt mindre barbariske ting. Vil man ikke? Det var meget høj stemme, jeg kom i der. Ah. Eller, altså, folk skal selvfølgelig have lov til at have det sjovt. Jeg sidder bare her og bitcher om det, så lev med det. Men som den filosof, hvis man kan sige det, som jeg nu er, så sad jeg lidt og tænkte på, hvorfor fandt man egentlig på den her leg? Udover at have det sjovt selvfølgelig. Fordi at, jamen det er jo ikke i orden at slå andre mennesker. Jamen hvad fanden skal jeg så bruge dem her til? Jeg har allerede snakket i en tidligere video, den der efter at stoppe alting til at video, snakket omkring med, at der aldrig er et rigtigt tidspunkt at slå andre mennesker. Eller fik jeg nævnt det? Ja, det tror jeg snakker jeg jo. Fordi at i skolen, der er lige meget hvad du sagde, en person gjorde mod dig. Jamen han kaldte mig navn, han skubbede mig et eller andet, så siger læreren altid. Jamen derfor skal du da heller ikke slå ham. Så jeg tror nok, at det her gul bil, det var mennesker, der var smarte nok til at finde på en undskyldning til at slå andre mennesker. Jonas, hvorfor slår du Sigurd? Det var en gul bil. Gul bil. Og så er det vel bare hængt fast lige siden. Men hvis det nu er en undskyldning, så er det fremlede fandme med undskyldninger, fordi at gul bil ikke er det eneste, der giver folk blod på tanden efter lammere. Der findes også gul nummerplade, sort nummerplade, bubble. Der var også engang en dude, der sparkede mig over skinnebenet, mens han råbte Citroën Berlingo! Det virker næsten som om, at folk bare finder putting som undskyldning for at slå andre mennesker. Politibil! Harlem Shake! Agurk! Bare en agurk. Eller man kan også bare sige, der var en flue, som mange af os gjorde. Men lige her til sidst, der har jeg lige en sidste tanke, jeg lige vil dele. Kan I huske den der video med hende damen Christina, som snakker om, at computerspil gør børn voldelige, og nævner, at computerspil gør folk til psykopater? Men hun skænker ikke en tanke omkring børn, der render rundt og slår hinanden. Spil som Call of Duty er sådan kun for nylig blevet lavet, altså hvis man ser inden for de sidste 10 år. Tror jeg nok. Mens at gul bil har eksisteret siden jeg var barn, sikkert længere endnu. Og det er gul bil, der er stort set bevist til at gøre fysisk skade. Det er ikke computerspil, der gør børn voldelige, det er gule biler. Hvad med i stedet for at lave et video om det, Christina? Og det var så alt, hvad jeg havde for denne gang. Husk nu som altid at kommentere, rate og subscribe. Og hvis I ikke har fået alt for mange lammer, så ses vi nok igen næste gang. Eller man ser selvfølgelig ikke med sine skuldre, men ja, anyway. Credits! Men hvis det nu er en nummer... Hvis det nu er en nummerplade, jamen det er jo næste sætning, men hvis det nu er en nummerplade, måske kan vi så genkende, hvem personen er. Åh, krimi! Det er god improvisation lige der. Nå, hvad ser du, Jonas? Kan du godt lide at slå? Så her. En lille bid af din egen sovs. Eller kød, eller hvad lærer nu eller siger. Hvor er min kaffe? Det er ikke også noget, jeg lærer at sige. Og så er der så dem, der siger, gul bil! Jeg kom lige til at falde det her.